Hey guys, og velkommen tilbage til Spillerkarriere med mig. Så ja, sidste gang der skruede jeg op for med sværhedsgraden, så det blev professionelt. Lad mig vise jer det for sikkerheds skyld. Jeg tror den er sat, jo den er på profession, okay? Og ja, vi skal træne i dag, og jeg kan ikke huske, hvad jeg trænede sidst. Jeg var lige at træne sidst. Ved I hvad, guys, vi tager forsvar. For jeg synes, jeg kunne huske, at jeg lavede outwearing, så vi tager forsvar. Og vi tager 2-1. Vi starter med let, okay? Nu ser vi, hvor svært det er, eller hvor let det er. Så ja, vi tager den lette en. Okay, come on. Mathos, jeg ved godt, du er god til forsvar, eller det ved jeg ikke. Du fik den ikke? Åh, det var mig. Nice glidtang, du fik lige støvlen i hovedet med en ash. Okay, der. Nice. Okay. Han vender om. Yep, hvad sagde jeg? Okay. Glidetakling! Okay. Og glidetakling. Det så vi ikke. Ingen af jer så det. I så det ikke, okay? I så det ikke. Excuse me. Den tager vi lige hurtigt om. Så ja. Yeah. Okay. Der. Jeg vidste den vinder. Okay. Come on. Den sidste. Fremragende. Det var bare det, jeg skulle have. Ved du hvad? Så tager vi glidetak. Spil. Det der kan du ikke gøre mig. Jeg skulle lige til at lade glidetakling. Og så går du væk. Det var ikke i orden. Men vi fik af, så nice. Så er jeg tilbage. Vi matcher så blevet 76 rating. Perfekt. Eller ikke perfekt, jeg ved det ikke, men det er godt, og jeg fik af. Så lad os fortsætte, og vi skal spille mod Sønderjysk. Eller Sønderjylland, jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Puha, Mathos. Nu er det tid til at varme op. Okay, det er et stykke tid siden, så lad os se. Mathos, jeg vidste ikke, du ville få. Nå, nej! Jeg mister ikke bolden. Var det min? Og fint. Okay, jeg kan videre. Okay. Deroppe. Og hernede igen. Og så. Han gider ikke at vende om. Jeg sværger, jeg har prøvet at vende om. Men nej. Mathis. Mathis, han vil virkelig gerne op og score. Han er virkelig desperat. Det sagde hun også i går. Hvad gør jeg her? Vi gør sådan der. Og sådan. What? Jeg sagde, du skulle lave finter der, men BOOM! Det var virkelig flot skud. Det var også first touch, og med venstre det hele. Jeg var offside. Goddammit. Jeg er offside igen, jeg kom til. Goddammit. Okay. Nej, jeg troede ikke, der var nogen der. Goddammit, så jeg kom til at tage langt træk, fordi jeg ikke troede, der var nogen. Et skud. Virkelig. Det har været en kedelig kamp. Det vidste jeg ikke. Du er ikke så hurtig. Sådan der. Spil der. Og videre hernede. Perfekt. Og brille der. Straffe! Dommer! Straffe! Han træk mig med! Okay. Deroppe. Okay. Igennem hullet. Okay. Og bum. Det var virkelig nice. Virkelig nice. Jeg blev udskiftet lige så snart jeg scorede, så okay. Simpelthen resten af kampen, ja, jeg er ret sikker på. Okay, nu er det kvalifikationskamp, som I kan se, jeg skal simulere kampen mod Irland. Goddammit. Lad os se, vi vinder. 3, 2, 1, skip. Okay, vi vandt. Cool. Jeg troede ikke, vi skulle vinde over Irland, eller det ved jeg ikke. Irland er ikke den bedste hold. Så ja, den havde jeg godt set komme. Okay, men så skal vi spille mod Belgien. Som Danmark. Okay, så vi har Eriksen. Perfekt. Okay. Ja, er det ikke min anden landskamp? Det tror jeg. Men okay. Så Mads også, er du klar? Du skal spille mod nogen, som du ikke har mødt før. Okay. Bare løb ned. Yes. Okay. Ind over. Hvad? Skød han? Eller afleverede han det der til mig? Fordi jeg synes, han skulle tage en lille touch. Og så derefter skyde. Eriksen. Spil til mig.
Det var virkelig, virkelig nice, så jeg tror lige, vi skal dab lige for et målmand. Bare lige at dab. Ja! Yeah. For en gang skulle et klap. Det var virkelig nice. Det var ikke rigtig helt okay, nu er det. Nå, okay, der var Jørgen. Jeg var lige bekymret. Jeg var sådan, virkelig? Men okay, der var Jørgen. Spil til mig. Okay, sådan kan man også gøre, men Jeg er sikker på, at det ikke var det, jeg prøvede at lave. Jeg prøvede at lave skudfinde, men det der sker hele tiden. Og så heroppe. Wow! Jeg skulle lige tage den første på røgen. Jeg tænkte sådan, skal jeg virkelig tage den første på røgen? Men jeg prøvede at lade være, og det virkede ikke. Så ja, okay. Deroppe. Nice. Wow! Det var med vilje. Det der afleveringen til ham var med vilje. Ikke dømme mig, for det var med vilje. 100%. Ja, det var 100% med vilje. Okay, hvad gør jeg her? Der. Okay. Det var ikke med vilje. Men der. Virkelig flot mål med venstreben og det hele. Perfekt, Arisen. 3 mål, men jeg har ikke lavet hat-trick. Men. Stadig 3 mål. Perfekt. Okay. Der. Der. Skud. Det var fint nok, I guess. Okay, videre med. Okay. Mathias, du er træt, men jeg er ret sikker, du kan det her. Nope, han kunne ingenting. Det var ikke det, jeg ville. Han kunne ingenting. Hvad? Det var kampen allerede. Okay. Vi vandt 3-0. 3 forskellige spillere scorede. Det var okay. Wow, jeg har lavet mange finder. Som ikke lykkedes, tror jeg. Men ja. Yeah. Men ja, yeah, guys. Det var 2 kampe og så en træning. Så ja, yeah, jeg vil meget gerne sige mange tak, fordi I så med i den her episode af The Ultimate What? Mange tak, fordi I så med i den her spillerkage med mig. Og jeg håber, at I godt kan lide serien indtil videre. So far, so good. Hvis der er et eller andet, som I gerne vil have, jeg skal ændre, så prøv at skrive en kommentar, så vil jeg se, om jeg kan ændre, eller om det er muligt, det I skriver. Men ellers, så jeg er mange, som siger, hej!